Ja, så er vi ved at være klar til anden halvleg her, kampen mellem Skovs Hoved og FC Øresund. FC Øresund er som sagt bagud 1-0, men spillet har set fornuftigt ud, og der bliver lagt voldsomt pres på. Det er Jo Varsted, der er tilbage igen på speakerboksen, da vores gæste-speaker Thomas Henriksen antageligvis blev sulten og måtte over have en lille pølle. Og vi kan se fra kampstart, der er Vitruk kommet ind. Hvem han er blevet udskiftet med, kan jeg ikke se på nuværende tidspunkt. Ralle laver igen et kæmpe stykke arbejde, og der er en god chance til... det går lidt for langsomt! Schulze, han mangler lige at komme i omdrejninger for, at vi lige kan få lavet den helt farlige chance her. Der er Skovsund, som så får et lille fesen frispark. Men det tæller jo med. Spillet sat i gang igen. Ups. Ja, den har H. Ja, stille og roligt. Så bliver den ellers bare banket op i Skovsernes felt, så der mangler vi lige Vitruk op i gear. Spillet bølger stadig frem og tilbage. Øresund kæmper godt for at holde fat i bolden. Ud på fløjen til Joachim Damm. Og så er der noget at arbejde på for Schulze. Så har vi Vitruk ind i boksen. Det er der, hvor han er farlig. Kan Schulze komme fri? Det kan han! Men den er lever endnu, den lever endnu. Det er Joachim Damm har den. Hvad sker der her? Kom nu videre! Den ender ude i ingenting. Og Søren Sørensen, han rydder op. Ralle er med på kanten igen. Knokler, hårdt arbejde. Den lever stadigvæk. Men det bliver altså en lille smule uskarpt det hele. Lidt panisk. Og Skovsund får clearet på en fornuftig vis og sætter et modangreb i gang. Skovsund spiller sig fint igennem. Og ryger ud på deres venstre kant. Her er indlæg for en mål. Christian Fugle, han følger fint op, og den ryger ud over. Spillet er sat hurtigt i gang. Fugle til Brandt, som spiller fantastisk udenom. Der er meget godt frispark. Det
Det var en skidt dag for dommeren, det her. Desværre ender det ud i ingenting. Målspark til Skovserne. For det enten så skal jeg give kortet til Skovserne, eller så skal jeg gøre det til mig. Vi er straks i gang igen. Jeg vil nok sige, at der har været nogle uheldige dommerkendelser, når vi snakker kort i hvert fald. Set med Øresunds øjne. Men op på hesten igen, og vi banker derudad. Rejle spiller til Fute. Fute han spiller baglæns til H. H spiller videre ud på vores højre kant. Schuller er nede og henter over midten. Og tilbage til Sørensen. Og Schuller laver en lille finte og kommer forbi. Det ser ganske okay ud. Kom så, vi skal op og blive farlige. Så kommer han over til Dam. Dam laver et godt indlæg. Kan han ramme Vitrok? Det kan han. Brand han følger op. Fute han følger også op. Og Fute laver et lidt for fladt indlæg, som ikke går hen og bliver farligt. Og Brostrøm han mister. Heldigvis bliver der fulgt op straks fra Øresunds side, og den bliver generobret. Og Skovserne de får kontrol over bolden igen. Så er det Vitrok. Oj, Vitrok laver et godt hug. Rigtig godt hug af Vitrok. Chancen var stor. Jeg kan se, at vores pølsespisende speaker er kommet tilbage igen. Så derfor vil Jo Varsted gerne sige tak for den gang. Og vi overgår til Thomas Henriksen. Yeah! Så er tilbage. Jeg havde lige fået en hel ørken installeret i min mund, så jeg blev nødt til at have noget at drikke, så jeg kunne være klar til anden halvleg her. Der kommer en hjørnespark fra Dam, den bliver slået ind til forsvarsstolpe, ryger bagerst i feltet, og en lille misforståelse her mellem Viggo og Bro. Godt skud fra Viggo før. God pareret, ringer af mig. Ja, nu er Fute en orden, det er godt lavet Fute. Fute spiller Brand, Brand har bolden, spiller flat videre i fødderen til Viggo. Viggo, ordentlig takling bagfra her. Og han får, den gør en lille smule ondt. Publikum opfører sig fuldstændig som vildmænd herude. De råber og skriger. Og bare lad dommeren dømme kampen, så skal vi se, hvad der sker. Fute klar til at slå. Endnu en dødbold her. Bliver slået ind bagerst i feltet. Ikke helt bagerst. Fute slår den ind en anden omgang også. Skovs hoved er helt presset i bunden her. Niklas ligger nu bredt. Han kommer ikke helt derud. Samu samler op. Bliver lige godt underløbet der. Endnu en dødbold til Øresund. Dam står med indlægget derude. Den er god. Svær, hvis den havde været inden for kassen, så havde det været en fin bold. Kommer lige lidt for meget højde på den her bold. Anden halvleg indtil videre her. De første minutter udviklede sig meget i lige første halvleg med masser af spil til Øresund. Nogle chancer, men endnu ikke et mål. Så er den snart bolden. Ligger den lidt for dybt på Dam her. Dam skal løbe meget hurtigt for at nå den der. Den bliver dækket af. Dam løber godt rundt om, og den når han desværre ikke. Hej.
Målmanden er klar til udspark. Han sparker formodentlig omkring midten. Det er et godt udspark. Kommer et par meter længere end beregnet. Sørensen op ad snitten. Eller Sam op ad snitten. Lille ryg på Sørensen. Spillet bredt. Bliver slået første gang ind. Sam dækker den op. Der ryger op på hånden. Der er ikke noget bevidst i den bevægelse. Videre op. Åh, et godt frispark der på Dam. Lige i haserne. Kom så, Jørgen Søren! Kom så! Samu slår en bold op. Den bliver, den bliver godt underløbet. Viggo der bliver hættet videre. Og der til Brandt. Brandt skal afslutte første gang. Ja! Den... Ej! Det er meget tæt på. Det er meget, meget tæt på. Godt! Der bliver ved med at opstå chancer, den kommer på et tidspunkt. Godt arbejde, bro! Så kan jeg fortælle for den opmærksomme seer, at der er målspark igen, og vi har en hestevogn ude på vejen. Løber i en flot, flot trav derude. Og så kommer udsparket. Målmanden skal lige bruge lidt ekstra tid på den der. I mellemtiden håber jeg noget at se hestevognen og en flot valak, importeret fra Island, løb afsted. Sådan en kastanjebrun lækker farve, den travede afsted i. Og så kommer målsparket fra vores kære målmand.